Nu er mit setup godt nok lige pivkoldt, fordi det har lagt ud i bilen. I kan også se, at det dukker helt vildt. Der er så fucking koldt. Jeg fik bare lige en tank. Dengang jeg startede på YouTube, der havde jeg ikke regnet med, at det jeg ville gå og vlogge på. Så lige nu der vlogger jeg på et setup, som har kostet mellem 55 og 60.000. Det synes jeg bare er en vild tank. For kæft, mand. Hvor går tingene bare sindssygt. Og det har jeg kun jer tak for. Tak fordi I følger med. Så kan I sige, at kvaliteten er ikke så god. Nej, den dukker også som bare fanden. Jeg har ikke den rigtige vlogging lens på lige nu, men den kan jeg skifte til. Det er nok den her, jeg vil vlogge på. Men igen, den har også lige været i bilen, så den dukker også bare som bare fanden. Men prøv lige, det er god kval. Det kan fandme ikke komme udenom. Den vi vloggede på før, det var den her 24-70 8mm. Lens fra G-Master. Det er en vanvittig lens. Den jeg har puttet på nu er bare dyrere end den. Det er fucking åndssvagt. Jeg har lige taget sådan en Jolly Cola ind. Jeg ved ikke hvorfor jeg er blevet vild med at drikke det. Min kamera skal seriøst lige til at blive varm nu, for det dukker godt nok helt vildt. Det er også bare et seriøst vlogging-kamera rundt med det her, ikke? Altså det fylder fucking meget. Derfor er jeg i gang med at lave det her minikamera. Jeg har lidt for meget udstyr. Var det ikke meget bedre? Sådan, vi er back, man. Jeg er blevet vild med at lave det her. Jeg synes, det er så fucking charmerende at have den her, så presser man den, og så kan man lige hælde op og have lidt mælk i. Jeg siger det tit, jeg savner at vlogge, og jeg glemmer altid at vlogge, når først jeg savner det. Nu er jeg bare i gang, og jeg har en fornemmelse af, at du godt kan lide at se vlogs, fordi ellers var du her ikke, og det her er ligesom min vlogging-kanal. Prøv at se, køkkenet ligner pis. Sådan blev jeg efterladt det, da David tog afsted. Det var fedt. Dejligt, David. Hvis du ser det her, så er du fandme røvhul. I dag er seriøst en lortedag og en god dag. Det er sådan en lortegod dag. Jeg har simpelthen sovet fucking længe. Jeg tror, det er vejret, der gør det. Jeg bliver meget påvirket af, hvilken årstid vi er. Ja, lige nu der er vi jo i den koldeste, værste årstid, når det kommer til vinter, depression og sådan noget. Hvorfor siger jeg det? Okay. Det er en lortet god dag, fordi jeg vågnede kl. 14, og det er fuldstændig, altså du ved, jeg har sat vækkeur til tidligt, og så vågner jeg, og så kommer jeg til at slukke alarmen på en eller anden måde, og så gik jeg bare ud igen, og det er seriøst vejret, der gør det. Det er seriøst vejret, der gør, jeg kan sove så længe, for normalt, der står op kl. 6, jeg føler bare, min dag er død. Jeg bliver seriøst ked af det. Jeg bliver seriøst ked af det, der jeg finder ud af at sove så længe. Så jeg har taget en lidt mere chill dag, men jeg har faktisk forberedt nogle fucking fede videoer, der skal op på main. Så det må have været meant to be på en eller anden måde. Jeg skal op og træne nu her, når klokken bliver lidt mere. Det er ikke den kommune, jeg bor i, som er blevet lukket ned, så jeg kan forhåbentlig komme op og træne lidt nu. Jeg skal vise jer noget nyt. Og det er faktisk uden pis noget nyt. Det hedder noget nyt. Det her er et projekt, jeg har startet med en super dygtig gut. I kan se, om han sidder der. Det er Frederik. Jeg har startet en podcast, og det er, hvor du kan få lov til at høre mig. Altså, selv det her er ikke cozy nok i forhold til, hvad podcasten er. Vi snakker om nogle meget mere seriøse emner, emner, som jeg aldrig nogensinde troede, I skulle høre mig snakke om. Blandt andet så snakker vi om YouTube-drama, det har vi gjort i de her afsnittene. Vi har snakket med min ældste søster, som I næsten aldrig nogensinde ser til på videoer. Der kommer bare nogle afsnit, som er så fede, så hvis I godt kunne tænke jer at høre noget i baggrunden, når I sidder og gamer, eller når I er på vej til skole, eller se den her podcast. Lad den rulle. Det er fandme fedt. Noget nyt, der er linket ned i beskrivelsen til den her. Er det her relevant at filme, at jeg tager? Nej. Så åbner jeg redigeringsprogrammet op. Rigtig mange har spurgt, hvad jeg bruger til at redigere. Jeg bruger altså det, der hedder Premiere Pro. Og så vil jeg bare gerne lige sige kæmpe fucking tak til, at I har taget så godt imod mine to nye kollektioner. Der er selvfølgelig Butterfly Effect kollektionen, og så er der også Hussy Gang kollektionen. Jeg har valgt at køre på Hussy Gang igen. Vi har for eksempel Hussy Gang hoodien her. Vi har Hold Afstand hoodien. Jeg synes, den er så fed. Mine tænder, de har fucking holdt afstand siden dag 1, ikke? Og så er der kommet en masse nye jakker og alt muligt andet. Pigestørrelser, you name it. Den første, der skriver, det er Wanna Be a Gucci. You stupid. Det er vigtigt, uanset hvad man laver, at man hygger sig. Og derfor der sætter jeg den her setting op, når jeg redigerer. Når jeg lægger en video ud, så kan I bare tænke på, at jeg har hygget mig, mens jeg har lavet det. Der står, giv mig et kald. Men det er bare jeg har også skrevet på Facebook. Jamen spørgsmålet er, om du er game, for det kommer til at gå ud over dig. Jeg tror, det bliver tid til noget nemt og hurtigt aftensmad. Jeg skal bare være noget hurtigt, noget sundt. Så det bliver rugbrød, avocado og æg. Lad os lige gennemgå, hvordan jeg laver det. Så er jeres yndlingspande. Her er det ikke min yndlings, men jeg tager den alligevel. Så venter I på, at den bliver varm. Så hælder I bare iskaffe på. Ah, nu er jeg fjollet. Så hælder I bare jeres yndlingsstegestof på panden. Mit, det er sgu da bare olie. Finder jeg super klam med. Så er lige for, at olien den ruller godt rundt, du. Så venter vi på, at den bliver varm. Og imens, så kan man sgu da passende lige få den her til sit ding ding, så brød det bliver lækker. Og se, hvor fucking råden det der er. Vi nupper bare 5. De er ikke så store. Faktisk en af de ting, man kan tilberede på flest forskellige måder. Dagens anledning, der tror jeg, skulle lave det sådan lidt omeletter. Jeg har 5 brød og 3 æg, og det går ikke op. Den er klar, og så skal man bruge en skål. Så skal der mælk i. Vi tager bare sådan helt almindelig laktosefri mælk. Så skal man have en gaffel. Pisker man æggene. Og så bare lige krydderi på igen. Og så er der ed og mame guffeluf. Så fortsætter vi vloggen, men på et nyt kamera. Det andet, det sidder lige også i opladning. Og det er simpelthen fordi, at jeg skal optage, når jeg kommer hjem til den video, som jeg sidder og redigerer lige nu. Nu skal jeg sådan set bare fat i min bilnøgle. Og så skal jeg faktisk bare ned fucking træne. Og der er bare mørkt, ikke? Jeg har faktisk næsten ikke været i fitness. Efter corona, det startede. Det passer faktisk overhovedet ikke. Glem, hvad jeg sagde. 70% på headsetet. Lad os se, hvad der skal ske. Og så er der bare mørkt, ikke? Hvor lækkert, mand. Jeg har fået en app foreslået, så man kan begynde at løbe og komme i ordentlig form. Så det tog jeg lige oven i min bryst- og triceps-træning. Nu er jeg bare helt smadret, fordi det er så længe siden. Jeg fik en tank, mens jeg var derinde. Der er rigtig mange, der ikke træner, fordi de føler, at det ser pinligt ud, når de træner. Fordi de er jo bagud, og de løfter ikke lige så meget som alle andre og sådan nogle ting. Der skal man bare tænke på, at det er så individuelt.
virkelig, om du kan løbe 2 kilometer, den ved siden af kan løbe 10. Personen ved siden af, der har en helt anden historie end dig. Min arm ryster. Er du sindssyg? Man kan godt tage alle redskaberne af, men modderen, der synker sved og pisser lort fandme ned i, det kan du ikke bare tage af, og det glemmer folk forresten også at gøre hele tiden. Hold kæft, det var lækkert at være afsted igen. Du ser, der er lagt en cola her. Der ligger en cola her, ikke? Den har vi kørt over. Jeg kan huske, den var fyldt, da den lå der på et tidspunkt. Nu er træningen done. Jeg har fået en tid til at få fikset mine vinduesvisker på bilen, fordi sidst de lavede dem, knækkede de bare af igen. Det burde de jo ikke kunne. Det er forholdsvis tidligt, og det er Herning. Vil jeg sige, at jeg kommer op. Mens min vand lige står og bliver ekstra kold, så nubber jeg sgu lidt lynbad. Jeg er faktisk snart færdig med at redigere. Jeg kunne lære i baggrundsmusik og lige sådan noget snack det sidste touch på. Men en kæmpe anbefaling, jeg vil give til jer, hvis I gerne vil chill for hårdt. Det som jeg gør nu med blandt andet stearinlys, duftlys, lækkert lys, og så bare redigering. Lyt til den her playlist på Spotify. Lo-fi hip-hop music. Den er så cozy, man. Jeg tager lige sådan et pusterum. Når jeg er færdig med at redigere, så tænker jeg lige, at vi to vi kigger på den her, som jeg faktisk har på Geek lige nu. Så unboxer vi den lige, så I kan se, hvad det er for noget, og hvorfor det hjælper rigtig, rigtig meget. Videoen renderer. Jeg kunne godt lige bruge sådan en aftensnack, og så tror jeg faktisk bare, at jeg skal ligge og chill lidt, se lidt videoer, så vil jeg se, om jeg ikke kan sove igen. Min dag har egentlig været semi-kort, fordi jeg vågnede så sent. Veganske croissant. Jeg fik lige hurtigt som en ninja taget køkkenet. Gjort det rent. Også lidt af mit værelse, det mangler stadig. Det tager jeg bare nu. Jeg har slet ikke kunne sove i nat. Der var noget pis. Jeg har egentlig været vågen længere tid, for jeg har også lige snakket med dem, vi skal op til nu. Vi har bare skiftet mine vinduesvisker, og forhåbentlig finder ud af, hvad fanden der er galt med dem. Så jeg kan vinduesviskerere igen. Boom! Og se her. Ja, jeg har lige slukket bilen. Jeg har fandme taget iPad med alt muligt, fordi jeg regner med, at det kommer til at tage lang tid. Jeg kunne bare sidde i bilen, mens han fikset 10 minutter, så er det... Jeg har fået en pakke. Yeah. Lad os se, hvad det her er. Jeg følte, det var et kæmpe håndtag, der var her. Det var det ikke. Så lige få åbnet det. Jeg ved, hvad det er. Prøv at se, de sender en kæmpe boks for at sende en lille boks. Hvorfor ikke bare sende en lille boks? Det havde jeg sagt, den gjorde, hvis det var mig. Ej, hvor fedt, mand. Det kommer i sådan en kit. Kit! Hvorfor er der overhovedet 2 lynlås på det? Skal man lægge ned? Okay, så er der flere rum. Okay, det er faktisk noget god kvalder herinde. Jeg har selv købt det her, by the way. Jeg gider ikke høre på noget. Det er faktisk velour bags, det her. Hvad sker der for det? Velour dust bag til dit lys. Det er reelt set bare sådan nogle spotlys. Jeg kan i hvert fald bruge dem som helt normale spotlys. Men det, der er ekstra fedt ved den her, det er, at det er RGB. Hvilket vil sige, at jeg kan lave blå baggrund og røde baggrund og sådan nogle ting. Der følger stativer med. Nu hvor vi ikke fik det gjort i går, så kan vi sikkert fokusere på lige at unbox nogle flere ting. Fordi jeg føler, at folk elsker at se unboxings, og jeg kan faktisk også godt lide det selv. Det er blandt andet også det, vi laver meget over på Geeks. Hvis du ikke har set det, du kan lige se unboxings, så hop over på Geeks. Den her, det er en, jeg har købt, og jeg har faktisk allerede en af dem på Geek, så jeg ved præcis, hvordan den virker, og kan også fortælle, at det virker. Det her, det er et certificeret medical device. Det er en, man har stående på sit skrivebord, imens du arbejder. Det kommer også som et chok for mig, hvor stor den egentlig var. Den er kæmpe, kæmpe stor, men den simulerer simpelthen dagslys. Og det vil sige, at når du i vinterperioder godt kan blive deprimeret, eller blive ked af det, så sådan noget her, det skulle hjælpe, fordi at det simulerer ligesom... den dagslys, du ikke får. Har en her, en på Geeks, hvilket vil sige, at jeg får det dagslys, jeg skal. Man kan faktisk se, hvor lang tid man har fået det. Og det har faktisk en effekt, som jeg ikke havde tænkt over. Hvis du sidder og streamer og sådan nogle ting, så fungerer det jo faktisk som softbox. Lidt ligesom en Elgato-lys. Selvfølgelig er så Elgato bedre, fordi du kan justere på det og sådan nogle ting. Men det fungerer jo på den måde. Og samtidig med, det har en helbredsmæssig virkning på dig. Det er genialt. Jeg har snart fået lysterapi snart i en time nu. Jeg har fået lavet sådan en stempel kaffe. Jeg synes, det er fucking hyggeligt. Så har jeg min mælk til det. Og så har jeg fået lavet 3 af de her veganer croissanter. De smager fucking godt. Så har jeg lavet thumbnails til mine videoer. Og så har jeg lige snakket med Gonzo. Vi skulle nemlig have været på optagelse i morgen. Vi skal stadig på optagelse i morgen. Bare ikke på den måde, vi troede. Vi skulle have kørt rundt i hele Danmark for at besøge alle YouTubere, som er med i vores Gonzo-projekt. Men på grund af corona... Jeg hader, når planerne ændrer sig på grund af corona. Vi kan ikke gøre det på grund af corona. Så stempler vi! Det er fandme smart. Det kan sgu da noget, var stempelpik. Jeg har fandme lige fuldt redigeret en musikvideo, som jeg havde til at lægge. Hvordan fanden det lige skete? Og hvordan man bare lige har en musikvideo til at ligge, det ved jeg ikke. Jutta lige var, han skal over optage i en skaterpark. Så regner jeg altså med på Geeked senere i dag, så vi kan få sendt de sidste møstboks. Jeg gider simpelthen ikke vente på Jutta. Jeg tager på Geeked nu, og så skal vi have pakket de pakker. Vi har gået og ventet på det tryk til at få sendt de sidste. De tryk, de lige kom ind ad døren for 10 minutter siden. Så er det bare på vej med Geeked dem. Nu skal I fandme se noget smart. Ronny han kan fikse mit nye lys, for han bare lige sætter dem her på i stedet for. Ham Natasha. Hvorfor skal jeg altid være med? Se, kan du se det? Der er nogen i din trøje. Ved du hvad det er? Nej. Det er et viskestykke. Hvorfor har du viskestykke på som blæ? Ej, hvad love. Hallo, du skal lave mundbind. Ikke det der fis. Den bliver skæv! Den bliver skæv! Nu skal jeg skrive skaffe på baksene. Hej. Hej. Klokken 12 om aftenen. Og vi har pakket flere hundredvis af møsbox. Jeg støttede den kollektion så fucking vanvittigt. Det er vanvittigt, hvor mange der bliver en del af. Husikæk! Og skal I lige se noget endnu syre? Min vinduesvisker virker. Og udover at vi fik pakket flere hundredvis af bokse, så fik jeg oven i købet preppet 24 computer. Og så vil jeg se, om jeg kan sove i nat.
Og så er jeg hjemme her lidt. Nu skal der bare være saftvand. Der skal være saftvand i det køleskab. Yes, man. Jeg håber, jeg hygger jer lige så meget med at se den her vlog, som jeg har haft med at lave vloggen. Jeg tror, jeg fortsætter i morgen, og så skal jeg regne med, at der kommer en vlog meget snart igen. Det er altid pissehyggeligt. Og jeg håber, I kan lide at følge med i mit liv sådan her. Husk, at der er juletilbud nu på alexanderhusum.dk, og så ses vi forhåbentlig i næste vlog. Vi ses, venner.